for lige min lille søde hundevalp Bølle med. Husk at like alle mine film oppe i YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Jeg har vel endnu mere med på egen film. Ja. Her får vi lige linjer med. Kan vi lige sådan der. Sådan der. Så kan vi sådan der. Ja. Sådan der. Så der ja. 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 Ja.